Jeg har altid kendt folk, der har tatoveringer, og det har altid interesseret mig meget i forhold til, at man har kunst på kroppen. Også fordi, jeg går op i kunst, men det er ikke sådan, jeg gider ikke gå på museum og sådan noget, så jeg tænker bare, at jeg bærer min kunst hele tiden på min krop. Da jeg begyndte at tænke på, at jeg skulle have min første tatovering, der tænkte jeg lidt på, at jeg godt ville have noget fra min familie af, fordi det er altid godt at starte med noget, som man ikke fortryder senere, ikke? Så derfor tænkte jeg lidt over, om man kunne skrive et forbogstav eller nogle tal eller sådan noget. Så tænkte jeg, jeg vil gerne have noget helt andet, som jeg aldrig har set før. Og så kom man lidt i tanke om, når man skriver, når man har 5, altså når man tænker på 5, så skriver man 4 streger og så en streg midt over det hele. Så tænkte jeg bare, vi er 4 mennesker i familien, jeg dropper stregen i midten, og så tager jeg bare 4 streger på min arm. Bum, så var den der. Og så bestilte jeg en tid. Jeg tror jeg var 17 år, jeg var skide røvnervøs. Min far som er sådan, så det var, jeg havde masser af support, men jeg var ved at skide i bukserne og skrække, fordi jeg bare nåede sådan. Men så fik jeg den lavet. Når jeg får lavet tatoveringer, så tænker jeg, selvfølgelig er jeg glad til at få dem, men på den anden side så er jeg sådan lidt, hvad nu hvis jeg fortryder det om 10 år, eller sådan noget. Skal jeg så have lavet, skal jeg have fjernet, eller skal jeg have lavet noget over den, eller hvad gør jeg, fordi jeg kan jo ikke, altså den sidder derovre. Men altså det bliver bare sådan lidt, hvis jeg kommer til at fortryde det, så har jeg haft det fantastisk i sådan nogle år før, hvor jeg synes det har været fedt, og så må jeg se hvad der sker. Jeg har sådan lidt, så bliver jeg nødt til at leve i nuet, ikke? Og ikke tænke så meget på det. Grunden til at jeg for eksempel ikke får på hænder og i hovedet og sådan noget der, det er fordi jeg tænker, hvis jeg får det nu, så kan jeg ikke få noget arbejde senere. Fordi der er den der skjorteregel med, hvis du har en skjorte på, med der er knappet op til halsen og nedbuksen og hele muligheden, så må der ikke vises nogen tatovering overhovedet. En af de første mennesker, der virkelig overtalte mig til at få mange tatoveringer og virkelig introducerede mig til verden, det er en, der hedder Stefan. Og han snakkede meget om det her med tatoveringsafhængighed i forhold til, at han har nærmest på hele kroppen, ikke? Og han siger selv, at han er dybt afhængig. Og jeg tænkte lidt, det bliver jeg aldrig. Tatoveringsafhængig, det er jo fuldstændig vanvittigt at blive det. Men så får du den første, og du får den anden og den tredje, og så lige pludselig så danner du dig et mønster ind i hovedet, for hvordan din arm den kan se ud. Og alle de idéer du har, altså finder billeder på Google eller ser et træ og tænker du, wow, det skal jeg tatovere. Så på den måde hele tiden, så tænker du, når du har fået noget nyt, så tænker du, fuck hvor fedt. Det er fantastisk, det ser fedt ud. Men hvad er det næste jeg skal have til at pynte det jeg lige har fået? På den måde kan jeg virkelig mærke nu, at jeg er dybt afhængig i at se, altså ikke afhængig i at mærke smerten, fordi det gør stadig ondt. Men jeg er bare afhængig af at se, hvad det ender med, altså hele mit projekt. Fordi det ved jeg ikke endnu, aner det ikke. Det finder ud af, når jeg er færdig, hvis jeg bliver det. Det er bare lidt sjovt op på det der med tatoveringsafhængighed, fordi vi skal jo ind her om et par timer og blive tattet, fyre den af. Så jeg skal i hvert fald lige have en ny t-shirt på og sådan noget der. Og så er vi afsted. Ham englænder. Hvad var det, han hed? Elliot, ja. Bowie, ja. Vi skulle lave nogle gode tatoveringer til mig, men det var i februar måned nu, han har sagt i den her måned. Ja, han er travlt. Ja, han burde så hurtigt. Lige præcis. Du skal bare Rob, du skal også med faktisk. Vi kan også lave en fin tatovering til dig. Det er ikke, der skal lave noget fragt. Det er bare en tatovering for Rob. I er så med. Det er sindssygt. Det var det. Ja, det var fedt. Sådan. Bum. Så er vi slut.